Selve eksamen består ofte af tre dele. En forberedt skriftlig del, som du har afleveret nogen tid, før du skal op til den mundtlige eksamen. Den har din eksaminator sendt og læst, før du skal op. Til selve eksamen indledes der typisk med dit forberedte mundtlige oplæg, og derefter er der tid til dialog med eksaminator og censor. Den skriftlige og mundtlige del falder ofte indenfor, eller er en variation af en af de her to hovedmodeller. Her ser du model 1, der har en forholdsvis omfattende skriftlig del. Den skriftlige del i det her eksempel er fokuseret på problemformulering, teori, metode, empiri og analyse. Den mundtlige har så fokus på resultater af analyserne og altså opgavens konklusion. I model 2 her er den skriftlige del mindre omfattende og fokuserer på fremstillingen af opgavens problemformulering og de resultater og konklusioner, der er fremkommet på baggrund af analyserne. Men analyserne præsenteres faktisk først i den mundtlige del. Den mundtlige del er så fokuseret på teori, metode, empiri og analyser, som altså danner baggrund for opgavens resultater.